om det, fordi de her videoer, vi laver, med den, hvor vi tager hinandens videoer og pranker, Den må ikke også godt copy-paste, og det, vi har det helt fint med det. Det var faktisk mig, der fandt på det, og så sagde han ja. Og han har allerede lagt sig ind ud, så gerne subscribe til ham og mig. I dag er jeg op i Skagen. Og jeg vil bare lige sige, at... Prøv at se det her. Der kommer snart nyt merch. Eller ikke nyt, bare merch. Og det er så en tiger. Eller en geopard. Og så katdemon. Og det var bare det, jeg ville sige i den her video. Husk at subscribe og like. Bye bye.